Vi har en Jørgen Sommerdal, som spørger, fortryder du, at du forlod AaB i 2009? Nej, det gør jeg ikke. Man kan sige, på det tidspunkt, hvor jeg forlader AaB, der har vi jo været igennem en helt vanvittig periode, hvor vi nærmest har... Vi prøvede alt inden for 2,5-3 år, både med en tredjeplads og efterfølgende UEFA Cup og Danmarksmesterskaber og Champions League og pokalfinaler og sådan ting. Så der var sket så mange ting, og nu havde jeg chancen for at komme ud og prøve mig selv af. Så nej, jeg har ikke fortrudt det, men man kan sige, at i den periode, jeg var ude, var der nogle rigtig, rigtig hårde perioder, hvor jeg må indrømme, at jeg længtes efter at være hjemme i trygge rammer og i den rød-hvide trøje. Det må jeg ærligt erkende, og jeg har da også igennem den periode haft nogle forskellige snakke med f.eks. Lyngge Jacobsen også, hvor han gav mig nogle gode råd, også i den periode, hvor jeg havde det svært, så det var rigtig fint. Og så har vi en Jakob Christensen, der spørger, hvor ser du de største forskelle i måden, det nuværende OB-hold spiller på, og måden, hvorpå OB's mesterskabshold i 2008 spillede på? Jamen, det er jo to lidt forskellige hold. Altså, på det tidspunkt, der var vel store profiler, udlandske profiler, som kunne gøre noget på egen hånd. Numvete, Rade Pritza, som nærmest scorede efter behag. Og det er vigtigt som tophold i den danske Superliga, så er det vigtigt at have sådan nogle spillere. Især som for eksempel Rade Pritza, som var en topscorer, og vi var sikre på, at han skulle nok score en 15-20 mål på en sæson. Og det er bare vigtigt som tophold. Så havde vi nogle andre, også nogle store profiler. Og med den blanding, der var af unge spillere, som jeg selv var på det tidspunkt, i hvert fald forholdsvis ung, og så store profiler udefra, jamen, altså det var måske en lidt anden blanding, end der er nu, hvor det er mange unge spillere, og det er mange spillere, som har spillet i AaB, eller nærmest alle sammen. Vi prøvede mange ting på det tidspunkt, det var mange rutinerede spillere også, så og det kan man sige, det er den store forskel fra nu, hvor det er unge spillere, der ikke har prøvet så meget endnu. Og derfor er det også super ærgerligt, at vi kommer videre i Europa, fordi det giver så god en ballast til alle spillere, men også især de unge, at komme ud og spille mod nogle spillere og nogle modstandere, som måske er en tand eller to stærkere end dem, man er vant til at møde, selvom Superligaen er rigtig, rigtig stærk.